Det er nærmest Odenses svar på den blå lagune, sådan en vinterdag i januar, og gæsterne strømmer til i morgenmørket. Vi er en del, der mødes hernede hver fredag og hygger, og det er blevet en tradition. Det er jo for det første godt for Odense, synes jeg, at der kommer nogle tiltag her, og så er det jo hyggeligt for os, at vi kan samles om et eller andet. Det er gratis at bruge havnebadet, og vinterbadning er stille og roligt blevet til en succes. Der er en fremgang i forhold til sidste år, helt klart. Altså, det bliver mere og mere populært. Så det er en succes? Ja, det er det bestemt altså. Det er bestemt en succes. Luften er 7 grader, og vandet er 6 grader koldt, og indtil videre er der ikke udsigt til sne, is og frost. Vil I hellere have, at det har været frost? Vi har ikke prøvet det nu, så vi kan ikke rigtig vurdere, om vi hellere vil have det, men det går meget så at prøve. Her i vinterhalvåret er havnebadet åbent for morgenbadning 5 dage i løbet af ugen, og mellem 130 og 150 bruger nu vinterbadet hver morgen. Der er en kæmpe stor efterspørgsel, og det kommer selvfølgelig også lidt bag på os, at efterspørgselen er så stor, som den er. Derfor fik vi også tilrettet omklædningsrummene på et tidspunkt, den sommeromklædning, der er dernede, sådan så at vi kunne have flere gæster dernede, og der var flere gæster, der kunne benytte havnebadet som vinterbad. Der er god plads i bassinet. Til gengæld er der drøn på saunaen. Der er efterhånden mange mennesker hernede, så det føles, altså nogle gange, så kan det godt være lidt klemt inde i saunaen, men ellers er det super godt. Selvom det er Odenses største sauna, så kunne den godt være større, lyder det for brugerne. Der kunne den godt udvides lidt i saunaen i hvert fald. Der er pres på den, det er der. Saunaen er jo en integreret del af den oplevelse, man har som vinterbader. Så derfor var det meget vigtigt for os, at vi havde en sauna, der kunne følge med. Men det må vi så erkende, at det er måske lige på grænsen her nu.